Jeg står her med en model af den menneskelige hjerne, vores fantastiske hjerne. Og emnet for forelæsningen i dag, det er, kan man se depression i hjernen? Ved Center for Psykiatrisk Forskning i Risskov ved Aarhus, der har vi mange år forsket i depression, specielt ved hjælp af scanning af hjernen, det vi kalder MR-scanning. Er depression en vigtig sygdom? Det er det i høj grad. Depression rammer op mod 150.000-200.000 mennesker. Op til en femtedel af os, af alle danskere, vil i løbet af en livstid få en depression. Det vil sige, at de fleste af os enten kender nogen, der har været deprimeret, eller har selv prøvet at være deprimeret. Depression er en alvorlig sygdom, og som billedet her kan give lidt stemning af, så kan man som deprimeret godt føle sig meget alene, og det kan være så en alvorlig sygdom, at man faktisk kan dø af det. Depression er faktisk på Verdens Sundhedsorganisationens liste over de sygdomme, der fører til mest lidelse for den enkelte person. Det, jeg vil komme ind på i foredraget her, det er ganske kort om nogle af de mange årsager, der er til depression, om hjerneforandringer ved depression, og mere specifikt om, hvad man kan bruge MR-scanning til ved depression. Som jeg nævnte lige før, er der rigtig mange årsager til depression. Jeg vil nævne nogle stykker af dem her. Det første, man kan nævne, det er genetisk disposition. Hvordan vores arvemasse ser ud, hvad man har arvet fra sine forældre og forfædre. Det er faktisk vist, at har man familie, tætte slægtninge, det vil sige forældre, søskende eller børn, der har depression, så er man faktisk i øget risiko for selv at få en depression. Samtidig er der selvfølgelig nogle ydre omstændigheder, det vi kan kalde livsomstændigheder, som også kan medvirke til eller udløse en depression. Det kan være de ting, vi kan komme ud for i løbet af livet. Det kan være dødsfald, det kan være skilsmisse, det kan være miste sit arbejde, og det kan også være stressende omstændigheder, i det her tilfælde er det som oftest mere langvarig stress, der kan føre til egentlig depressionstilstand. Og så er der traumerne, altså nogle større begivenheder. Det kan både være ulykker, det kan være voldsomme hændelser, røveriforsøg, det kan være voldtægtsforsøg eller lignende. Altså større traumer i livet, man kan opleve, som kan udløse en depression. Hvis man kigger sådan lidt mere biologisk på det, nu var genetikken selvfølgelig også meget biologisk, men hjernesignalsystemer. Man ved faktisk en del om, hvad der sker i hjernen ved depression. Og der er ikke nogen tvivl om, at en forstyrrelse i hjernens signalsystemer kan medvirke til at udløse en depression. I de senere år er der kommet meget fokus på noget, man med et fint ord kalder vaskulære risikofaktorer. Vaskulære risikofaktorer er sådan noget som forhøjet blodtryk, sukkersyge, altså ting, der fører til åreforkalkning, forsnævede kranspulsåre, og det, der i sidste ende kan give sådan noget som blodprop i hjertet eller blodprop i hjernen. Man har faktisk fundet ud af, at de her vaskulære risikofaktorer, de også øger risikoen for at få depression. Depression i sig selv øger faktisk også risikoen for at få det, der hedder en vaskulær sygdom, for eksempel blodprop i hjertet eller blodprop i hjernen. Så den her risiko går begge veje, og det er meget interessant, og det vil jeg vende tilbage til lidt senere. Som sagt var det her kun et lille udsnit af de årsager, der er til depression. Der er mange andre årsager, som jeg ikke vil komme nærmere ind på her. Hjerneforandringer ved depression. Som jeg nævnte lige før, så ved vi faktisk en del om, hvad der sker i hjernen ved depression. Mange af de forandringer, jeg jo nævnte nu, er dog ikke noget, der er typisk kun for depression, det er også forandringer, som ses ved for eksempel demens eller visse neurologiske sygdomme. Dette her er et snit igennem hjernen, så den cirka midt i hjernen, svarende til, at man skærer hjernen igennem her. Det man ved om hjerneforandringer ved depression, det er, at der er en forstyrrelse, i det her tilfælde en nedsat mængde af signalstofferne serotonin og noradrenalin, som er nogle af de stoffer, som nervecellerne bruger til at snakke med hinanden med, populært sagt. Der er mange andre signalstoffer end serotonin og noradrenalin, blandt andet et signalstof, der hedder dopamin. Dopamin er specielt interessant, når man snakker lykkeforskning.
Fordi hvor sidder lykken henne? Kan man pege på et bestemt område i hjernen, hvor lykken sidder? Nej, det kan man faktisk ikke. Men man ved, at dopamin er et af de signalstoffer i hjernen, som har stor betydning for vores lykkefølelse, vores lystfølelse. Depression er imidlertid en meget kompliceret sygdom, så det er simpelthen et samspil mellem serotonin, noradrenalin og mange af de andre signalstoffer, man ser i hjernen. Så depression er ikke det modsatte af lykke, men de her signalstoffer indgår i det komplekse billede, som depressionssygdommen er. Nogle af de andre hjerneforandringer, som man kan opleve ved depression, det er skrumpning af visse hjerneområder. Jeg har nævnt et eksempel her, et område, der hedder hippocampus, som er et center, der ligger her centralt inde i hjernen, og som har stor betydning for vores hukommelse. Hukommelsen kan være svært påvirket ved depression. Andre forandringer, man kan se i hjernen ved depression, det er læsioner i den såkaldte hvide substans i hjernen. Det er særligt, hvis man får depression senere i livet, altså efter 50-årsalderen. Og lige netop de her læsioner i hjernens hvide substans, dem vil jeg vende tilbage til om lidt. Andre forandringer kan være egentlige blodpropper, det man også kender som apopleksi, hvor man for eksempel bliver lammet i den ene side af ansigtet. I det her tilfælde, der er det ofte det, man kalder stumme blodpropper, som ikke nødvendigvis giver lammelser eller følelsesudfald, men som nogle blodpropper, der sidder nogle bestemte steder i hjernen, som har betydning for vores måde at tænke og handle på. Stumme blodpropper. Endelig så kan man se en nedsat blodtilførsel til den forreste del af hjernen, det der hedder pandelapperne. Det er også noget, der er forsket meget i ved depression. Det er vigtigt at vide noget om, hvad der sker i hjernen ved depression i forhold til at kunne udvikle og forbedre vores behandling af depression, måske specielt den medicinske behandling af depression. En af måderne at finde ud af mere om, hvad der sker i hjernen ved depression på, det er ved at bruge hjernescanning, i det her tilfælde MR-scanning af hjernen. Jeg har et lille billede med herover, der viser en nervecelle med en masse udløbere. Hjernen består for en stor del af vand, men også mange af de her nerveceller. Det her er et MR-scanningsbillede af hjernen. Det er taget sådan midt igennem ansigtet, og man ser tydeligt storhjernen her, lillehjernen her. Det her er øjet på personen. Og skærer man hjernen igennem, kan man sige, på scanneren på den her led, illustreret således, så får man et billede, der ser sådan her ud. Det, man kan lægge mærke til her, er, der er noget gråt herude ved hjernevindingerne. Det kalder man hjernebarken, eller den grå substans. Og der er det hvide herinde i midten, som kaldes hjernemarven, eller den hvide substans. Den hvide substans består mestendels af alle de her udløbere, altså populært sagt en masse ledninger, hvorimod den grå substans mest består af nervecellelamerne, kan man sige computeren i hjernen. Den hvide substans, som jeg har vist her, den er interessant på mange måder. En af måderne, den er interessant på, det er, at der i den her hvide substans med alderen kan komme nogle forandringer, som man kalder hvid substanslæsioner, eller på engelsk white matter lesions. Læsionerne ser således ud. Jeg har peget på nogle af dem her i en forstørret udgave her. Læsionerne i den hvide substans er som sagt noget, der kan komme med alderen. Mange af os vil få dem, specielt efter 50-årsalderen. Har man forhøjet blodtryk, har man sukkersyge, eller hvis man ryger, særligt hvis man ryger måske, så vil man givetvis få flere læsioner, end hvis man ikke havde de her tilstande. Det, der er interessant i forhold til depression, er, at nyere forskning har vist, at deprimerede, specielt dem, der får deres første depression efter 50-årsalderen, de faktisk har flere af de her læsioner end en tilsvarende rask kontrolperson. Det, vi har gjort ved Center for Psykiatrisk Forskning i Risskov, det er, at vi har undersøgt en gruppe deprimerede mennesker, som har fået deres første depression efter 50-årsalderen, og sammenlignet dem med en gruppe af raske, aldersmatchede kontrolpersoner. Vi kiggede på, hvor de her læsioner sidder henne i hjernen. Det her viser sådan et, kan man sige, et overfladebillede af hjernen, faktisk lidt svarende til modellen her. Det vi fandt ud af var, at den deprimerede gruppe havde flere læsioner lokaliseret de her to steder i hjernen end de raske kontrolpersoner.
specielt det sted her, der er markeret med A, forrest i hjernen, er interessant, fordi man ved ved depression, at det særligt de nervebaner, der går fra den forreste del af hjernen og ind til hjernens indre, som man dog ikke kan se på det her overfladebillede af hjernen. Det har betydning for vores følelsesliv, for vores måde at tænke på, og for så vidt også for vores humør. Derfor er det interessant ved depression. Men de her lesioner, hvad er det egentlig præcis for nogle nervebaner, de rammer? Jeg har taget et billede med igen, der viser hjernen set fra siden, et helt almindeligt MR-scanningsbillede. Ved at bruge en specielt MR-scanningsteknik, som hedder fiber tracking, hvor man kan visualisere forløbet af hjernens nerveforbindelser, så kan man faktisk få et indtryk af, hvad det er for nogle nerveforbindelser, de her hvid substanslesioner, de rammer. Det her er et eksempel på fiber tracking, som metoden hedder, hvor man kan se forløbet af hjernens nerveforbindelser. De blå forbindelser på billedet her, det er dem, der går frem og tilbage i billedets plan. De grønne er dem, der går op og ned. Og de røde er dem, der går ind og ud af billedets plan. Ved at bruge den her teknik og sammenholde det med lokalisationen af de her hvid substanslesioner, som jeg viste jer før, så kan man faktisk vise, hvad det er for nogle nervebaner, der bliver ramt. Det er det her et eksempel på. Det her er en person, der har to lesioner. Der sidder en her, der sidder en her. Og man kan faktisk se det langstrakte forløb af nervefiberbunder, som bliver ramt. I det her tilfælde et fiberbund, som går helt oppe fra hjernebarken heroppe og faktisk helt ned i hjernestammen, der ligger hernede. Vi benyttede den her fiber tracking metode sammenholdt med lokalisationen og forekomsten af de lesionerne i den hvide substans til at kigge på, hvilken betydning har det for depression. Vi kiggede på sværhedsgraden af depression, og billedet her viser et resultat af, hvor vi kigger på sammenhængen mellem sværhedsgraden af depression og lokalisationen af lesionerne i den hvide substans. Mere præcist sagt, hvad er det for nogle nervebaner, der bliver ramt, når du har en svær depression? Det viser billede A og billede B. Særligt interessant er måske billede B. Det kan være svært at se, hvis man ikke er vant til at se på MR-scanningsbilleder, men det jeg kan fortælle er, at lesionerne her faktisk ligger i et område i et nervebanesystem, som hedder det limbiske system, og som har en stor grad af betydning ved depression, fordi det er med til at regulere vores følelsesliv og vores humør og vores tænkeevner. Så tilbage til det oprindelige spørgsmål, kan man se depression i hjernen? Det er et spørgsmål, jeg ofte er blevet stillet af de personer, der har medvirket i vores undersøgelser. Kan man se en depression i hjernen? Det korte svar er nej, ikke præcist. Man kan også vælge at sige både og. Vi ved en masse om, hvad der sker i hjernen, men mange af de ting, vi ved, mange af de ting, jeg nævnte af kendte hjerneforandringer ved depression, det er noget, man har undersøgt på en stor gruppe af deprimerede mennesker og en stor gruppe af raske mennesker. Som teknikken er i dag, der kan man ikke gå ud, tage en tilfældig person på gaden, scanne vedkommende og så sige, du har en depression, eller du har ikke en depression, eller du vil udvikle en depression. Det kan man ikke, i hvert fald ikke endnu. Til gengæld kan vi bruge teknikkerne til at blive klogere på, hvad der sker i hjernen ved depression, og dermed forhåbentlig være med til at udvikle bedre behandlingsmetoder, mere målrettede behandlingsmetoder, og måske endda kunne forebygge nogle af de hjerneforandringer, som jeg har nævnt, sker ved depression, blandt andet lesionerne i den hvide substans i hjernen. Så hjernen er et kompliceret netværk af veje, illustreret ved det her billede. Vi kender nogle få af vejene endnu. Forhåbentlig får vi et bedre overblik over alle de her veje i fremtiden. Og det er noget af det, som vi arbejder med ved Center for Psykiatrisk Forskning i Risskov ved Aarhus. Hvis du vil vide mere om, hvad vi laver, kan jeg henvise til vores hjemmeside eller til MindLab ved Aarhus Universitet, hvor I også kan læse mere om den hjerneforskning, der foregår.